Hvordan har forberedelserne været til kampen her i dag? Jamen, de har været gode, synes jeg. Vi rider jo på en bølge efter i går, gårsdagens sejr i går. Men vi har været ramt af sygdom. Vi er ramt af sygdom. Vi har 5 spillere, der er ude med ondt i maven. Det er bare ikke et problem, der kun rammer os. Det har også ramt alle de andre hold her på hotellet. Så der er bare sygdom på hotellet. Og om det så er fordi, at rengøringen ikke er god, eller maden er dårlig, eller hvad, det ved jeg ikke. Men det er bare, hvor er det irriterende, vi er bare ramt af det her. Det påvirker vores holdopstilling til i dag, at vi må undvære nogle spillere. Men vi skal selvfølgelig nok gøre alt, hvad vi overhovedet kan, for at vi vinder den. Vi i hvert fald får et så godt resultat som muligt ud af den her kamp i dag. Lige meget hvad, trods sygdom, så skal I spille en kamp her kl. 17. Hvordan kommer I til at gribe kampen an? Jamen altså, vi ved jo, at vi står over for en uhyggelig svær modstander. Det er turneringens sværeste modstander, vi står overfor. Det er der ingen tvivl om. Altså, Ukraine er regerende verdensmestre, de er regerende europamestre, og de er regerende Deaflympics, altså olympiske mestre. Så vi skal ikke tro, at vi kan gå ud og vinde 7-0 over dem. Det er der ingen forventning om. Vi skal ud og spille vores eget spil. Vi skal ikke ud og lade ukrainerne prøve at lokke os frem på banen til at skabe nogle huller. De kan komme ind, de vil udnytte al den plads, vi overhovedet kommer til at give dem. Så I vil se et noget anderledes hold, end I så i går. Vi kommer til at spille defensivt. Det er måske ikke det mest seværdige fodbold, I kommer til at se, men det skulle gerne være noget effektiv fodbold, I kommer til at se. Det er det, der er planen for kampen i dag. Og hvad har du? Der er mange, der følger med derude. Har du en opfordring til dem, der ser med derhjemme foran skærmen? Jamen prøv at høre, i denne her kamp her, der får vi bare brug for al den støtte og god karma, I kan give os hjemme i Danmark. Fordi det her, det er altså bare en modstander, der siger os bare to. De er dygtige, men vi skal spille klogt imod dem, og det er det, der er det vigtige for os. Men det er al den karma og energi, I kan sende til os, og det har vi simpelthen brug for i dag. Det er en svær kamp. Det bliver en rigtig svær kamp.